kan vi lave længdespring, og selvfølgelig der vinder. Og vi laver det 3 ud af 3 gange. Den der vinder, hvis nu vinder 3 gange, så har man vundet. Man skal bare vinde 3 gange. Ja. Så hopper Mikkel. Og ligger på frisbee. Fuck, han har været langt. Mikkel, du bliver der. Så venter vi frisbee. Frisbee. Frisbee, frisbee. Mikkel, værsgo. Så skal vi se, om jeg kan slå det. Så. Jeg tror, jeg kan slå der. Klar? Mm. Laver verdens længste. Det tror jeg ikke. Kan du se? Ja. Se mig? Ja. Ja, du det? Kom nu. Tøsedreng. Tøsedreng. Åh nej. Kom nu. Prøv en gang herfra, må det? Okay. Men så vinder jeg bare, hvis du ikke hopper længere. Må jeg lige prøve et forsøg? Okay, og se hvordan det er. Og det tæller ikke. Han skulle lige prøve nogle par gange. Og jeg vandt! Første runde. Ja, som sagt. Mikkel vandt desværre den her runde. Nå, der kom lige en pølsefinger. Kom Mikkel! Kom så! Kæft, det er dårligt. Det kan jeg selv slå. Lige. Ja. Nej. Hov. Nu tager man den på hovedet. Nej. Jo. Nej. Du får også hovedet. Nej. Okay. Jeg lagde bare med hovedet først. Okay. Det gjorde ondt. Ja, han taber jo. Det var dejligt. Det gjorde ondt. Jeg tager af for sikkerheds skyld. Og I skal lige vide, jeg har forstået hånden. Hånden. Ej, det kom lige rundt. Tøsedreng. Dreng. Ja? Ja. Nå. Så hvis jeg hopper nu, så er jeg ikke en tøsedreng? Jeg vandt. Nej, vi skal slå rekorden. Jeg vil ikke! Nu er det dig. Ja, og så er det mig. Jeg skal slå din rekord. Før. Du skal sætte din tur, så er det mig 2 gange. Wow! Nej, det må man ikke gøre. Nej, så er det mig. Nej, nej. Vi tæller på hovedet. Nej, her Emil, så er det dig. Nu er det dig. Nej. Tæller på hovedet, jeg var det. Sådan. Jo. Det er ikke rekorden. Der er nok en god 2 meter. Det er den største trampolin i verden, jo. Oj! Det var der. Nej, det var lige foran. Lige om foran trampolin. Nej, det var der. Nej. Jo, det var der. Er I ikke enige om? Det var lige der. Det er lige meget. Rykker den bare lige. Der. Så er rekorden slået. Nå, så kan jeg prøve at slå den, eller hvad? Ja. Jeg har vundet 2 gange. Hvad? Nu har jeg har vundet 2 gange. Nu må du ikke vinde mere. Ja. Nej. Okay, så er det min tur. Her. Så er dig. Så er dig. Så er mig. Jeg lander her. Så. Ja, så sætter jeg rekorden der. Ja, jeg har lige fået en ny rekord. Det kan du ikke. Det er snyd. Ja. Det er snyd. Nej. Det er snyd. Og det var lige der. Mikkel. Mikkel. Okay. Shake that booty. Booty. Okay, Mikkel. Stop videoen. Okay. Tak fordi I har set med i den her video. Ja. Ja. Jeg kan se det på kameraet, Mikkel. Mikkel. Au. Au. Mikkel. Tak fordi I har set med. Du filmer ikke, vel? Nej! Nej! Jeg har ikke noget! Ikke noget! Nej! Det var da ikke der så. Giv me orden. Haten. Show me. Jeg går til karate. Wow! Tør du til Hvad er mig? det? Hvad? Hvad er det? Karate? Wow!
smukt. Kom her til farvel. Kom her til farvel. Jeg kan tage kratte. Hvad fanden var det? Jeg kan tage kratte. Jeg har en iPad. Han vælter. Jeg retter ham.